Vi skal faktisk være med til at lave åbne showet på modeugen, som skal foregå i Nikolaj Kirke, og som er for Copenhagen Jewels. Lige nu er det rigtig moderne og style meget igen. Det kan vi også se nu, hvor vi skal ud og lave shows her under modeugen, at det er ikke bare den der stramme hestehale, som det har været igennem mange år. Nu er det sådan virkelig glamouragtig frisyre, der skal være rigtig meget styling på. Så det er krøller, og så det er bølger og krøller og store afrofrisyrer og flætninger og sådan noget. Så der er helt klart meget mere styling med indover, end der har været lang tid. Når det er krise i samfundet, sådan har det været sådan historisk set altid, så begynder man at bruge mere energi på både styling af hår, og man kommer også til at bruge mere makeup. Altså det bliver altid moderne med rød læbestift og lidt mere farve på øjnene og sådan noget, når der er krise altså økonomisk krise i samfundet.